Lad os bare starte med at være helt ærlige. For hånden på hjertet. Vi vil gerne have de dygtigste og gladeste medarbejdere overhovedet muligt. Man kan jo lige så godt sige det, som det er. Og det gør vi hos Kirk Larsen og Ascanius. For sammen sætter vi rammerne og forventningerne, så du kan være med til at udfylde dem. Her er mulighed for at udfolde ambitioner og individuelle drømme, og der er plads til dig, lige der, hvor du er i livet. Og uanset om du er nyuddannet, har etableret en børnefamilie, eller har en anelse mere erfaring, så er der altid plads til en dygtig medspiller på holdet. Her er grobund for, at du kan tage initiativ og tænke selvstændigt. Men det er lige så vigtigt, at du kan handle på dine idéer. Der er luft til, at du kan gøre dine visioner til virkelighed og søge nye veje og løsninger, hvis du arbejder for det. For os handler balancens kunst nemlig ikke om kontraster. Tværtimod. Hele mennesker trives, har overskud og engagement både på og uden for arbejde. At være kommercielle specialister med høj faglighed, kombineret med en flad struktur og frihed under ansvar, har nemlig været vores grundlag siden 1973. Sammen bidrager vi til at drive en ualmindelig advokatforretning, hvor vi gør os umage for at forstå kundernes brancher og den virkelighed, de opererer i. Og til det har vi også brug for dig. Dig, der er ærlig, empatisk, modig, passioneret og har forståelse for at drive forretning. For hos Kirk Larsen og Ascanius er vi mere end advokater.